Her i tredje del vil jeg vise, hvordan man opretter sider, altså undersider til velkomstsiden her på undervisningsporten. Som I kan se, vil siderne komme frem herovre i venstre side under velkommen. Jeg har nemlig i forvejen lavet siden, som hedder dansk. Når man vil oprette en ny side, går man op her og trykker på plusset, opret side. Herinde findes der 4 muligheder. I dette her tilfælde vil jeg oprette en ny webside. Den nye webside, jeg vil oprette, skal jeg give et navn, og her vælger jeg at kalde den instruktionsfilm. Når man har valgt sit navn til den næste side, man vil oprette, er det vigtigt, at man finder ud af, hvor man vil placere siden. I det her tilfælde vælger jeg bare at følge vejledningen, så den bliver placeret på øverste niveau. Så jeg trykker opret side. Som I kan se, så er siden nu oprettet og lægger sig i rækkefølgen herover til venstre under dansk. Min nye instruktionsfilms side er nu næsten færdig. Jeg kunne faktisk trykke gem, og siden vil se sådan her ud. Men alligevel vil jeg lige vise jer et par ting, som er muligt her på siden. Det første, jeg vil vise jer, er layout. I stedet for at have en lang kolonne, som det ses hernede, så vil jeg nu dele den i 2 kolonner. Det er hermed gjort. En anden ting, som man har muligheden for her på siden, er at trykke indsæt. Herude i venstre side i indsæt vil der komme en hel masse forskellige muligheder. Man vil have muligheden for at indsætte kalender, dokumenter, kort osv. og dermed også videoer. Lige nu vil jeg bare trykke gem side. Min side instruktionsfilm er nu gemt, og dermed har jeg faktisk oprettet 3 sider på undervisningsporten.